Hallo og velkommen til. Det er simpelthen den tid, hvor det er, at jeg skal have lavet den her Build-A-Brilla. Jeg trykker ikke på den nu, for jeg har lavet den. Det ser I senere i videoen, hvordan den kommer til at se ud. Og jeg kan spoiler sige, at det kommer til at passe til mit Wonderskin, fordi der har jeg lidt manglet eller andet. Jeg har den der Stormglider, eller den her fra ham der Storm. Kan jeg godt... Nej, så ser I den. Der er det der Storm... Stormboss, man skulle nok sådan en Stormglider, og som er meget pæn, men den larmer. Det ser ud som om, man nu står om hele tiden, det generer mig lidt. Så den gider jeg ikke så meget at bruge. Så nu har jeg lavet en, der passer til hende her. Jeg kan se i sidste videoen. Men inden det, så er der nogle games med Billy. For det er sådan, at... Og faktisk hende, der minder mig om det. Jeg havde glemt alt om, at det var en ting. Og så begyndte hun at nævne mig, at hun skulle fange nogle fisk for at unlock nogle ting til den der. Og det, jeg tror faktisk, jeg havde klaret det hele, så jeg ventede på, at hun får unlock den sidste ting. Da hun var færdig med spillet, fandt jeg ud af, at jeg manglede alligevel og klarede noget alligevel. Så det klarede jeg hurtigt. Og så tror jeg, jeg lavede glideren. Er ikke sådan, det var? I ordentlig stil. Fin forklaring, overhovedet ikke. Ja, lad os bare komme i gang. Der er nye spørgsmålstegn derude. Oh, det... Hvad er det lige der derude? Det er dirty looks. Det jeg havde der, ja. Og så er der kommet... Er det sløbby? Der er fundet en derovre, så vi ikke selv. Ja. Dirty looks. Dirty looks. Oh, der... Oj, der er... Okay, som tag jeg fik der. Der er sådan to chests på gulvet her. Nå, det er fordi de plejer at være på dem der, så de falder ned. Det giver rigtig god mening, faktisk. Han er cracked. Han rammer ikke engang ud. Han er ikke med at blive beskudt om. Jeg vil gerne have den nye upgrade, den der umbrella der, så jeg skal fange en masse fisk. Nå, ny upgrade. Og spise, sådan, sådan gør den færdig, den der. Nå. Jeg er ikke lige fundet ud af, hvordan min skal se ud endnu. Jeg laver sådan døde dækker i. Nå, jeg overvejer det også. Så mangler jeg kun 10 fisk. Men jeg tror, jeg måske vil lave en, der er sådan en lilla, for jeg kan godt lide lilla, og jeg mangler lidt en lilla glider. Ja, okay. Jeg overvejer også en pirat i, men det bliver også lidt kedeligt. Vi har haft pirat-tema og sådan noget. Ja, yeah, true. Kan du så godt spise 500 stykker frugt? Nej, ikke 500. Jeg skal bare have liv, 500 liv fra frugt. Nej, det er sådan der, okay. Ja. Min trone, det her. Okay. Oh. Han er videre med launch, så længst væk. Han er ramt 50. Oh. Wow. Det var... Nå, ja, der er fuld for. Hold op. Skud. Jeg har ikke en skud. Okay, jeg kan se mange fiskehuller ellers. I den skam. Ja. Det kan være lidt op. Jeg synes, der er mange, der har. Den her. Der er blandt andet tre mand herude uden våben. Der går jeg lige løber. Nok. Hun har charge. Død. Okay. Så er der en dag. Okay. En er nok. Nice. Hej. En hallo. Åh, oh, okay. Du der. Jeg kan være med, så vi håber lige på, at der ikke er nogen, der... Der kommer en. Nå, skjold. Åh, oh, der er ikke meningen. Fik du den? Ja. Oh, shit. Cool. Jeg fik den, ja. Den? Jamen, jeg skulle ikke... Nej, det er rigtigt. Hvad lige det hedder? Diskriminere. Jeg kan godt lide det, de lavede med, at det sådan... At man godt kan se, at det ligesom har været oversvømmet, fordi alt det bare ligger over det hele. Ja, det synes jeg også er lækkert mærke til nogle af de andre steder også. Hvor fanden er ham på ham? Han er mig. Han bygger med... Han død. Åh. Oh. Han... Det var nogen... Han... Hans ramps... Var cones, han havde ædtet. Nå, jeg synes... Det er lidt okay, det er også okay, en spændende måde at gøre det på. Ja, det er lidt spøjs, faktisk. Det var, jeg kan holde sløb, så... Okay, så tager jeg. Der er også fiskehul derovre. Hej, Antonen. For helvede, hej. Jeg tager en harpun med igen. Nokket en. Jeg fik noget, ikke at... Sej. Jeg kom til at upgrade, det var dumt. Ramt 132. Han havde chunk. Ja. Jeg kom til... Det er selvfølgelig uheldigt. Det lå jeg ikke mærke til. Dumme. Ja. Og Grappleren. Okay, jeg er lige over Psycrater nu så. Ja. Men du havde ikke drumgun eller hvad? Nej. Han er cracked. Jeg kunne sgu ikke se ham. Må den låne tid op. Dumme, du kan stadig ikke se ham. Og bunden når det ikke at skyde. Det er ikke min. Fuck! Han var irriterende, han har også taget en god om det. Og jeg troede lige, at du er der folk, men du er selvfølgelig bare taget folk. Ja da.
Ej, fald nu ned igen. Ej, men altså, jeg er bare så dårlig til det spil her. Hej. Jeg er lige ved sådan der. Åh, jeg fik vingen. Okay, fedt. Nu får vi vingen first try. Det er selvfølgelig ikke så fedt. Okay. Det kan vi også godt arbejde med. Au. Det kan vi ikke arbejde med, den der. Au. Det kan vi virkelig arbejde med, what? Den der. What? Nej, den der Ja. Mythic Burst. Au. Ja. Lol. Åh, oh, du er så sej. I'm so cool. Piss. Åh, oh, du er så sej, bro. Det var jeg så åbenbart ikke, før jeg kunne finde ud af det. Nej, det var også en joke, bro. Wait, der er en jokke mit kill. Det var ikke mig. What? Jeg troede det. Okay, så det er fint nok. Jeg troede det var en anden. Kommer der andet hold op for? Ja, så har jeg bare prøvet at væk. Jeg har ikke... Nå, den ene. Jeg dræbte den ene. Dræbte den anden. Jeg har bare kun 5 af, så ikke min liv. Eller jeg er sej, Krille. Du havde ikke meget liv. Så kan man være så sej. Men ikke har noget liv, så er det lige meget. Ja. Han er løbe. Jeg cracker i hvert fald. Okay, hvorfor er folk bare så hurtigt til at skyde? Altså, jeg kan ingenting. De beamer i dag. Det gør jeg sgu. Løb! Og det er ikke, hvorfor? Okay, jeg er ude. Nej, jeg er en her. Hvor med, så kan jeg trække hovedet med en guld. Ja, det er ikke meget. Okay, det var bedre, det der. Det var lidt mere dæmt. Bare lige en tur på rebooten igen, du. Yes, yes. Men så er det ligesom, at vi mangler skjold igen. Det synes jeg er sådan en common ting. Ja. Der er en ude syd. Ham gider jeg ikke lige skyde på lige nu. Der er en bag mig. Og ham der, som du så. Se. Yep. Så hvorfor er det mig, de skal gå efter, snart du væk? Ja, jeg ved heller ikke. Det var i hovedet. Sorry. Nej, jeg har ikke fået noget liv. Det var, det var bare i krom. Fuck, det er kaos, mand! Gider du fucking fuck off, din fucking pædofil? Okay, okay, okay. Slag af, jeg har fået en baby i stedet for mig. Okay, okay. Hvor er der stadig lukker? Han er 10 OP! Jeg skaldede ham, eller jeg troede, det var nok. Bot Billy er en bot. Bot Billy er ikke så glad. Prøv at lave min billede af Brella, som passer til Wanda. Wanda? Mm. Wanda Woman. Nemmerlig. Okay, så åbner bare lige en guld hunting i en chest, what the fuck. Der var tre i vejen. Værsgo. Der er også tre i vejen igen, det altså. Sådan. Jeg kan godt hente den der. Du får den der. OG Gold Trooper. Nice. Hops. Timsen. Ramte den 86. Cracked ham, den der fejret, og den tip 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 tip. Derfor gider jeg bruge presets mere, fordi den opdaterer min emote, så jeg gider ikke skal ændre hver preset, der jeg har købt. Nå. Ja, det kunne være meget nøjde, hvis den gemt emotes over alle sammen. Ja, nej, jeg gemmer dem som preset, men det er den samme fald. Der er i hvert fald ikke nogen. Hvorfor fanden kan jeg så se en video, hvor man kunne se den? Prøver jeg lige at gå ind og kigge igen. Ah, cool. De skulle være buggy, ligesom de der floating rings. Åh, men den er der jo slet ikke. Nej, det er det. Men man kunne vel ikke høre den, men det kunne man jo godt med sådan... Ja, yeah, true. Oh, jeg kunne godt se... Ja, ja, det kunne jeg så ikke, men... Oh, fuck. Og det var en henchman, okay. Ja. Men derfor gør han sgu stadig ondt. Crack. Okay. Er han død? Ja, han er død. Han løb bare lige forbi, der stod en henchman, og Rez en anden henchman. Han løb bare forbi, og man gjorde ingenting om henchmanen. What the fuck? Og så løber han der, så står han stadig bare og Rez'er.
Det er mærkeligt. Jeg synes ikke, det er helt godt det for Ingris alene. Ja, det er fint. Han er cracket den anden også. Nej, chokken. Han er død. Jo, det er det. Skide godt. Jeg ved godt, du hjælp. Men... skide godt lige. Der er en anden her. Han er cracket den ene af dem. Lillor. Nå, det er Marav, der tager FG. Ja, men vi har lige nogle andre, vi skal tænke på her. Åh, oh, jeg var sku... Oh, what? Ja. Der sad en udstorm og laser. Jamen, det var ham. Jeg kæder ham også. Fuck. Marauders. Stop. Yikes. Kan jeg nå den der? Ja, det tror jeg godt, du kan. Jeg er kigge på, om en sniper ud til vest. Det gider jeg ikke. Der er også en lige ved mig. Det gider jeg faktisk heller ikke. Jeg har en mini her. Minus. Jeg er godt lille. Jeg har minus. Der var en lille på mig. Jeg har ingen shotgun. Okay, okay. Eller Mats. Han er virkelig cracked. Nice. Så, det er op for ringen. Ja, jeg skal lige have hans Mats. Han er. To tilbage. Det må være de to, der sidder der så. Det kunne meget vel være. Så jeg synes, der var en, der skudt et andet sted henne. Ja, det synes jeg også, der var. Det kan også godt være, at... Hvorfor går han siden hen? Åh, overhovedet ikke finder jeg lige. Der er noget. Hvad ligger der derovre? Jeg kan lave lure det. Han er død den ene. Den har en headshotet. Oh. Okay. Der virkede mit bloom! Det var der på tide. Ja, det synes jeg sgu også. Det ved jeg godt da. Eller noget. Ja. Ej, det var første gang i dag, det sådan rigtig virkede. Fint ja. Tidspunkt så. Oh, huiha. Kæmpe skoft. Ja, det må jeg sige. Det var ikke en god blumdag. Må. Jeg fandt simpelthen ud af, at jeg manglede faktisk også lige. Jeg troede, jeg gik og ventede på, at Billy blev færdig. Fordi hun manglede kom i 95. Jeg troede, jeg havde klaret alt. Jeg manglede åbenbart også at få de her grøntsager. Så det gør jeg lige hurtigt. Og så tror jeg faktisk, vi er klar til, at jeg kan lave en paraply. Det er lidt spændende. Jeg vil sådan her, at den skal passe til Wonder her. Fordi jeg mangler lidt af en, der passer til hende. Jeg ved ikke, hvor meget det kommer til at passe. Nu må vi se. Sådan, det er skide godt. Så er vi der med den. Jeg har prøvet at lave noget. Jeg ved ikke, hvor pænt det er. Men jeg ved heller ikke, meget kommer til at bruge den her paraply alligevel. Så nu prøver vi at se her. Jeg har simpelthen lavet... Nu er det lidt lyst her, men som vi går her. Så den ser sådan her ud. Jeg kan være, jeg skal lidt med pink ind, når jeg tænker over det. Nå. Hvor fanden finder man den her? Da. det kan godt være, skal den her være mere pink måske, i den der. Den skal være lidt mere, den er jo allerede pink der. Det kan være, det, jeg tror måske faktisk, at skaftet her. Det er en shaft color, den skal nok lige være lidt mørkere. Den. Kan man ikke lige gøre den mørkere? Nej, den kan ikke blive så meget mørkere, eller hvad? Nej. Så bliver den bare der. Okay, shaft color. Så må den blive der. Hvad hvis man gør den der farve? Nej, det er ikke særlig pænt. Nej, så hælder den der. Så, ved du hvad? Det er fint. Det er simpelthen fint. Finalize, confirm. Yes, så tager vi dem alle sammen her. Det bliver jeg slet ikke træt at høre på det der. Nå. Det gør jeg lige hurtigt her. Sådan der, det er jo det hele. Så er vi simpelthen done med den. Jeg tænker, jeg prøver lige at gå ind i et. Bare lige battle lab, bare lige for at se, hvor fanden er glider det der. Bare lige for at sætte den ud. Hvor er den henne? Er den legendary? Nej, den er ikke. Den er... der. Ja, det ser ikke dumt ud, faktisk. Det tror jeg ikke, der er det dumt. Vi prøver lige battle lab, fordi der er dagen. Så prøver vi lige at poppe den. Lige for lige se, hvordan sådan det ser ud. Sandhedens team passer det samme. Jo. Det er egentlig ikke dumt. Og det der streak der, det kan man så ikke se her. Hvorfor kan man ikke se den? Der burde være sådan noget colored streak. Hvorfor er den der ikke? Men farvemæssigt passer den meget godt. Der er både det der lidt lyse lilla, som er på kroppen. Så er der noget mørk lilla, som også er sådan lidt på kroppen. Og så er der spidsen og dutten. Den kan man så ikke se, fordi der er hun lidt i vejen. Men den passer til håret. Det kan godt være, at skaftet skulle have været blåt også.
Ej, jeg ved ikke. Jeg synes faktisk, det er meget pænt det her. Jeg vil lige få den der streak til at komme igen. Gør, det skal være mørk, for man kan se den. Den er der bare ikke. What the fuck? Nå. Det er simpelthen min paraply. Jeg går lige at de lavede som glider den gang, i stedet for et skin, fordi jeg er dårlig til at vælge. Hvad sker der nu her med dem her? De vil jeg tage... Nej, det ved jeg ikke. Nå, okay. For jeg havde lidt så været vælge med Maja, og så har jeg set andre sådan fede sådan udgaver siden. Og er sådan lidt, hvorfor lavede jeg ikke det? Jeg ved godt, man kunne ændre på det hele tiden, men det er også lidt, altså, det er forstået nok, man ikke kan. Men, så jeg går lige, de gør det som glider. Men det er simpelthen min glider. Ja. Hvordan ser jeres ud? Hvad tema har I lavet den i? Har I lavet sådan, passer til et skin, eller har I bare lavet den helt farve sådan? Ja, skriv den ned i kommentaren, det vil jeg gerne vide. Det var simpelthen det for den her video. Hvis du kunne lide den, smid meget gerne et like og abonner på kanalen. Så ses vi på næste gang. Hej hej.